Åh! Se! Klistersplat! Det er bare almindelig lim. Det ligger her på billedkunst. Der er ikke meget bevis på, at ninjalinoerne har været her. Måske er det ikke dem. Gekko har måske ret. Se! Det fodspor kan kun tilhøre... Mælkedilen! Se, hvad jeg har! Har du taget Mr. Fangehæftet? Lund, jeg afleverer det igen, når jeg har afsløret hemmeligheden bag ægte storhed. Måske hvis jeg gør sådan? Det tror jeg nu ikke. Her, lad mig! Det skal være mig, der afslører Mr. Fangs hemmelighed, så jeg kan blive den bedste held, der er. Det er Mr. Fang. Du opnår aldrig ægte storhed, hvis du ikke engang kan sige hans navn rigtigt. Kan vi ikke bare sætte tegneserien tilbage, hvor den hører til? Nej! Jeg mener, jo! Lige om lidt. Jeg må bare kende hemmeligheden. Jeg fik den først! Men du har ikke lånt den rigtigt endnu. Med et lånekort. Heldig gør altid tingene rigtigt. Er det sådan, ægte storhed ser ud? Det håber jeg ikke. Lånekort. Biblioteksreglerne gælder ikke om natten. Ikke for en stor held som mig. Vent! Det er Mr. Fangs hemmelighed. Ægte storhed kan opnås af alle. Løb hen til sportshallen og giv den en skalle. Hæ? Var det det? Det er et spor. Eller en gåde. Ikke meget af en gåde. Selv jeg kan løse den her. Tag hen i sportshallen. Ja, det tror jeg også, det er. Jeg tager den herfra. Nej, lad mig. Hov, vent lidt. Vi vil også finde ægte storhed. Vi finder det hurtigere, hvis vi arbejder sammen. Se pyjamasheltene på Disney Junior.